Jeg er hvid. Jeg er en nobody. Men hvis jeg var sort, ville jeg drøne rundt i en amerikansk inspireret van med tonede ruder, hvor alle 6 ekstra passagersæder bag var bygget med verdens største bilstereo. Og det eneste, jeg behøvede at gøre hver dag, var at drøne rundt og score chicks og groove og lytte til mine favoritspans for fuld skrue. Sætte props. Respect. Råbe, motherfucking white suburban white gold trash ass camper! Uden. Det ville virke mærkeligt. Jeg kunne også have været japaner. Været et cool sidekick i en karatefilm, eller gået til ninja, eller kung fu. Og ingen ville nogensinde turde overfalde mig på gaden, fordi jeg lignede et stort selvforsvar. Jeg kunne også tage et kamera på maven og gå rundt nede ved Eiffeltårnet, og alle ville pege og smile og sige, se ham, han er en rigtig japaner. Jeg kunne også have været jamaikaner i stedet for jydedreng, og rent faktisk score nogen på min accent, og jeg ville ikke høre, min mor ville ikke fortælle mig, at jeg ikke måtte have shampoo i håret, for det må man ikke i dreads, og jeg ville heller ikke høre noget for, at jeg røg hest. Det ville nærmest forventes af mig, og jeg ville være den eneste, der kunne have gået med en sweater med en rød, gul og grøn stribe, uden at blive mobbet i skolen, og det ville virkelig have sparet mig for en masse blikkede blå mærker. Jeg kunne også have været brasilianer, der dyrkede capoeira-kampsport efter instruktion fra min morfar, og ikke behøver at betale 600 kroner en alt for smart klub downtown, og jeg ville ikke skulle bevise, at jeg var god til fodbold. Jeg skulle bare sige, hvor jeg var fra, og jeg skulle bare sige samba, og alle pigerne ville danse. Jeg kunne også have været meksikaner, og jeg kunne have drukket ildvand og spist chili hele dagen lang, uden det nogensinde rørte mig. Jeg kunne have injiceret ild direkte ind i årene, uden det nogensinde rørte mig. Jeg ville være solbrændt hele året rundt, uden at behøve at gå ind i det der konsolcenter Hellride hver mandag. Og jeg ville kunne tage en slåskamp eller 2 og miste en tand eller 3 og stadig være macho. Så hvorfor anråber den hvide race sig konstant som den bedste race, når det er alle de andre, der sidder med kortene på hånden? Hvis jeg er racist, når jeg er racist, er det fordi jeg er misundelig. For jeg er en nobody, uden at det er et fedt indianernavn i en American art indie movie. Jeg er en nobody, uden at det er en spaghetti western hero i en italiensk, fransk, tysk produktion. Jeg er en nobody, uden anden fucking betydning end et stort, fedt no. And the Johnny Cash ending. Nobody. Thank you. Alors pour Frank Langmark.